Halløj alle sammen, og velkommen tilbage. Og William, by the way, dine videoer, de er lægget som sindssygt. Ja, det er derfor, jeg ikke har texture pack på nu. Jeg tror ikke, det er derfor, det kommer ind på. Det er din setting, som det gør det. Ellers er det også sindssygt noget hjemme med min mor. Og jeg skal med mine forældre. Det er rigtig trist. Ja, Det er det virkelig. fuck det. Jeg kan godt lide, du var direkte sådan det. Du direkte bare giver en fuck det kommentar. Det er fandme en fed video. Nå, der kommer en anden lille lar. Ja, jeg er i gang med at se, om jeg vil gerne tage en ud, der har noget gear, jeg kan bruge. Jeg har lige taget 2 ud, som der kom lige efter hinanden. Jeg var ikke engang klar på ham, og så kom jeg bare, skal du dø? Og så sagde jeg bare, ja, kom med, idiot, og så blækkede jeg ham. Nu tager jeg lige. Blam, blam, blam. Nej, jeg er død. Så jeg kan godt join en ny, Ja, når hvis du det dør. var, jeg gad. Ja, hvis du dør. Der er en fuld diamond. Og jeg har en power 3 bue. Okay, YouTube. I må skrive i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal swappe til. En ny mikrofon, eller en... William, det er lidt dumt, fordi du har kun sådan omkring 3 subscribers. Så. Nå ja. Ja, fuck det. Ja, Hvad synes du, jeg skal købe? Synes du, jeg skal spare til keyboard, eller keyboard. 100p keyboard. med det keyboard, jeg har nu? Ja, det kan godt være, det er godt, men ja. Jeg kunne godt tænke mig et mekanisk keyboard. Det bliver sgu ned. Du ved godt, du kunne tage hoppe der, hvor du var nu. Ja, det ved jeg godt. Jeg skulle også til at stoppe, men så blev jeg skudt. Så ja. Ja. Jeg synes altså helt klart, at du skal købe et keyboard. Det er nok det bedste, du kan købe. Fordi din mikrofon, jeg hører dig krystalklart. Selvom jeg har 3 subs, så spørger jeg alligevel. Prøv at se godt mekanisk keyboard i kommentaren, som I synes, jeg... Keyboardet, hallo alle sammen, YouTube, keyboard, det er det bedste. Ja, der er nogen, der vil gå over til mig. Det er der sgu ikke engang. Der er en, der laver stone tennis. Hvad fuck ham der, man? Hacker. Der er en stykke. Men William, hvad mor? Okay, William, jeg skal desværre gå. Okay, hej. Hej. Jeg skal desværre gå YouTube. Så går vi tilbage, og så kan vi lige begynde menuen. Ja. Det er jo ærligt, den skal gå. Men skal vi ikke tage en time? Jeg tager ikke time.
What? Her. Så tager vi ned det. Hov. Fuck. Så tager vi bare ned. Ja. Jeg håber ikke på en talgivet. Fuck os. I morgen skulle jeg ikke snakke så meget. Og hvis det lægger igen, så skal jeg nok lige kigge godt og grundigt på det. Jeg går alt for jer derude, for at det ikke lægger. Skal vi se, hvad får vi? What? Sådan er det jo. Det er ikke altid, det går sådan. Godt. Og i morgen skulle hvis der ikke kommer nogen titel på den her video. Jeg ved ikke, hvad jeg faktisk skriver. Hvad skete der lige der? Hvor fucking blev han af? Hvor fusen blev han af?
Hej hej.